Halkidiki, det er som I nok ved en helt ny destination. Og derfor der har vi altså samlet det allerbedste program til jer. Det er nemlig sådan, at noget af det, I kan opleve hernede, det er en bådtur ud forbi Mount Athos. Mount Athos, det er altså en lukket del, fordi det er forbudt at komme ind for kvinder. Og mænd, de skal altså have et visum, i hvert fald et halvt år i forvejen, for at komme ind og se og opleve nogle af de her fantastiske klostre. Derfor har vi altså lavet en bådtur, som går hele vejen ned forbi mange af de her klostre, så I kan altså se dem hele vejen ned langs havsiden. Noget mere, som vi tilbyder jer, det er altså en tur rundt omkring lige her i nærområdet, for Halkidiki byder altså på meget mere end bare vand og strand. Godt nok, så har Halkidiki hele 37 blå flag, der betyder, at de har noget af det reneste drikkevand, badevand. Men udover det, så tilbyder de altså også en hel masse inde i landet. De tilbyder en masse forskellige vine. Der er en masse vingårde, som vi kommer til at have en tur til. Men rundt omkring på øen, der har de altså også blandt andet en park af Aristoteles. For det er nemlig sådan, at filosofen Aristoteles, han er født og opvokset her i Halkidiki. Alt det og meget mere, det glæder vi os altså til at vise lige netop jer, når I kommer herned. Lige nu der står jeg foran en af kapellerne, som altså tilhører munkene inde på Mount Athos. Selve Mount Athos-delen, der er det altså forbudt for kvinder at komme ind. Så det her, det er altså noget af det tætteste, som vi kvinder kommer på Mount Athos og munkenes livsstil og adfærd.